Det her er en sibirsk tiger. Den er tæt på at være udryddet i naturen, og for at tigeren ikke skal uddø, er det strengt forbudt at handle med den. Derfor bør jeg naturligvis ikke kunne gå ind i en zoologisk have og købe dem. Men det forhindrer ikke udspekulerede dyrehandlere i at tjene store penge på udryddelsestruede dyr. I værste fald havner de i forfærdelige forhold hos mennesker, der ikke er i stand til at passe dem. Det er deres opholdssted. Ja. Det er jo sørgeligt. Det er jo dyrmishandling. Det burde stoppes lige på stedet. Handlen med truede dyr forbinder vi ofte med korrupte zoologiske haver i fjerne dele af verden. Vi har efterhånden opnået en vis fortrolighed, og jeg vil derfor spørge ham, om han kan levere andet end sjældne fugle. Hvad fanden jeg har på lager? Jeg har 2 sorte pantere, bengalsk tiger, orangutanger, asiatiske tapirer, geparder, afrikanske elefanter. Så har vi hvide grønlandske ulve, og så sibiriske tiger, også en stor sjældenhed. Jeg vil sige, at jeg kan næsten skaffe, at du står mange på nær pandaer. Det lyder utroligt, at dyrehandleren fra Roskilde kan skaffe alt på nær pandaer. Vi har nu et stykke tid haft kontakt med Søren Tinggaard, og han tilbyder os ikke mindre end 73 forskellige slags udryddelsestruede dyr. Og ud af de mange muligheder beslutter vi os for at lægge billet ind på et af de sjældneste pattedyr, vi får tilbudt, nemlig en sibirsk tiger. Og tilsyneladende kan Søren Tinggaard godt skaffe sig en. Han skriver, at han har kontakt til 2 forskellige dyreparker i Tyskland, og at han kan arrangere et møde for os. Og hans kontakter er ikke meget for papir, skriver han her i mailen. The small park is prepared and like best black money. Pay and leave, no papers, no nothing. He's not so keen on paperwork. So if you like them, you pay and he puts the cats in your car and say, good luck, adios amigos. Det lyder som om, at det er lige noget for os. Vi er på vej til den tyske by Hannover, hvor vi har en aftale med Søren Tinggaard. Det er i nærheden af Hannover, at vi skal besøge 2 dyreparker. Nadermann, hallo. Den første park hedder Tierpark Nadermann, og det er ejeren af parken, der tager imod os. Han er godt klar over, hvorfor vi er kommet. In Zukunft haben ein Tier heute. Das ist kein Problem. Ist doch kein Problem. Vi vil foretage den ulovlige handel uden nogen som helst form for papir hos en dyrepark med offentlig adgang. De burde om nogen kende reglerne for salg af dyr. He says no problem to take them, put them in the box, and you can leave whatever you wish. Og nu er det blevet tid til at se på varerne. Her er tigerungerne, vi kan købe. Vi vælger en lille han på knap 9 uger. Søren Tinggaard får overdraget tigerungen, og den bliver båret ind i vores bil. Vi er klar til at køre. Vi mangler kun at betale. Men der er noget galt. We have a big problem. The problem is that this type is with a microchip. Risikoen for, at ejeren af dyreparken bliver opdaget, er for stor. Da tigerungen i vores bil allerede er blevet mærket med en elektronisk mikrochip, vil den kunne spores tilbage til dyreparken. Hallo. Den risiko vil Reinhold Nadermann ikke løbe. Han vil gerne handle med os uden om myndighederne, men så skal det foregå på en anden måde, siger han. We tell if you want, not this one, but next time they have babies, you just need to know that you want it, because then you don't put the microchip. Man skal altså forudbestille tigeren og hente den, inden den bliver chipmærket, så den aldrig kan spores. Men rundvisningen i de tyske zoologiske haver er endnu ikke slut. Vi har kun kørt en halv time, og nu nærmer vi os endnu en dyrepark. Det næste sted, Søren Tinggaard viser os, er en stor safaripark. Åbenbart er det en helt almindelig zoologisk have, men vi har fået at vide, at man kan købe mere end bare postkort og souvenirs i Stukenbrock Safari Park. So you are working in the animal business? Ejeren af parken henter os i en af sine safari-jeeps for at give os en guided tur. We do business all over the world. I will open the doors because the lines are outside. Okay. Look how white she is.
Og det viser sig hurtigt, at også han har dyr til salg, blandt andet tigerunger. How much are the gold ones? 10,000 euros. 10,000. And the white ones? The white tigers, 25. Og måden man handler på her, er den samme, som vi har hørt om tidligere. Man skal forudbestille ungerne, så de ikke bliver chipmærket. Weil die haben alle die Chipnummern schon. Ja. So, und wenn ich das weiß, wenn sie sagt, sie will das und das haben, Ja. dann können wir das alles arrangieren. Ja, mit keine Papier und keine Dinge. Dann ist das, ja. Og hvis myndighederne alligevel skulle tjekke, hvor ungerne er blevet af, ja, så har han en god forklaring. Und dann kann ich auch sagen, 2 sind gestorben, 3 sind gestorben. Ja. Verstehst du?